Jeg er spændt. Jeg er også spændt og lidt nervøs. Ja. Fordi nu kan vi ikke længere have vores tanker i fred her i studiet. Vi har nemlig fået besøg af en vaskeægte tankelæser. Mm, han kommer simpelthen herind. Han er jo faktisk. Ja, nej, og, det må man sige. Han skal finde ud af, hvad det er, vi tænker. Ja. Godmorgen og velkommen til dig, Mikkel Carlsen. Jo, tak. Du påstår, at du ved hjælp af tankens kraft kan finde ud af ting. Ja, ja, præcis. Og det skal vi jo teste. I aften der optræder du i De Største Øjeblikke på TV2. Yes. Men så længe kunne vi altså ikke vente. Nej. Så vi vil rigtig gerne høre, om du kan vise lidt, hvad det er, du kan. Ja. Altså, du kalder dig jo psykologisk entertainer. Hvad vil det sige, Mikkel? Jamen, psykologisk entertainer er... Det er jo lidt et begreb, som både... Jeg arbejder med psykologien, og jeg arbejder med at underholde. Så på den måde har jeg sat det samme psykologisk entertainer. Det betyder egentlig, at de mekanismer og de redskaber, jeg bruger, det er suggestioner, og det er påvirkning, og det er aflæsning. Så ved at observere jeres kropssprog og stemmeføring af antisemik, så er jeg faktisk i stand til nogle gange at deducere mig frem til, hvad I tænker. Så man allerede tænker lidt over, hvordan det er, så hvordan sidder jeg? Hvordan, og faktisk, inden du går for meget gang, så vil jeg egentlig også lige starte med at give dig en konvolut. Ja, du har en konvolut med, ja, hvad skal vi bruge? Jeg har taget med hjemmefra, og jeg har tegnet noget i morges, inden jeg tog hjemmefra. Lad det her ned i. Og nu vil jeg give dig den, så kommer vi tilbage til den, tænker jeg, til sidst, okay? Mm-hmm. Ja. Godt, så den starter vi med. Og så skal du jo også netop forsøge at gætte noget om mig og Heidi Frederikke, og vi har aftalt, at du skal prøve at gætte, og jeg vil lige sige, altså Mikkel ved ikke noget om det her, hvad det er, han skal forsøge at gætte. Vi har i hvert fald intet fortalt ham om. Vi har bare aftalt, at du skal forsøge at gætte, hvem der var Heidi Frederikkes ungdomsidol, sådan ungdomscrush. Ja, hvem der ligesom hang lille på plakaterne. På, måske. Ja. Hvem hang på plakaterne på teenageværelset? Ja. Og så skal du faktisk også gætte, hvem der var Stens yndlingslærer i skolen, i folkeskolen. Ja, så sagde du gerne ville have. Ja, og Mikkel ved altså ikke noget om noget. Ved du, hvor Sten har gået i skole? Overhovedet ikke. Nej. Er vi enige om, du spurgte mig lige her, før vi gik i gang, kan du gætte det her om? Ja, lige præcis. Det kan vi godt prøve. Ja. Så, ja. Du har ikke hørt om det før, for 10 minutter siden? Nej, så vi har ikke aftalt noget, vi har ikke sagt noget op på forhånd. I ved faktisk ikke engang, hvad der rigtigt kommer til at ske. Nej. Kan du på forhånd love, at du kan gætte rigtigt? Nej, det kan jeg aldrig. Jeg kan love, at jeg vil gøre mit bedste, og at det virker i de fleste tilfælde. Så jeg håber også, at det kommer til at virke nu. Men det er jo ikke 100% sikkert. Nærmere 95%. Okay, det er stadig ret meget. Ja. Hvad gør vi så nu? Jamen, jeg tænker, at vi måske skulle... Skal vi prøve at starte med dig engang? Ja. Yes. Så, og det var din... Ja, det er min yndlingslærer, faktisk. Min yndlingslærer, ja. Fra sikkert tilbage til folkeskolen. Ved du hvad, jeg vil gerne have dig til, hvis du tager den venstre hånd her, ligger den over på min gang. Godt, jeg vil gerne have til at lukke øjnene, og så vil jeg gerne have til at se det her navn klart og tydeligt for dig, okay? Så du vil se, du så faktisk også vedkommende for dig lige der, da du så navnet korrekt, og det er en kvinde, det her. Ja. Yes. Okay, åbne øjnene igen. Ja. Tag hånden op imod mig. Jeg vil tælle bogstaverne alfabetet fra en ende af, okay? Tænk på det første bogstav i hendes navn. Så A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, A. Ved du hvad? Du begynder allerede at slappe meget af. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Det første er G, korrekt? Ja. Rigtigt. Okay. Så allerede der kører vi lidt videre, og jeg kunne fornemme, at du også reagerede ved E, så jeg går ud fra, at der er E her også. Ja, der er navnet, også E, ja. Yes. Ja. Okay, den her hånd ned igen. En sidste gang vil jeg gerne have til at forestille, at du næsten kan sige det her navn. Måske både for- og efternavn til mig ind i dit hoved, men lad mig sige noget højt, okay? Bare for at du kan sige det igen og igen, måske 4-5 gange i træk. Det gør jeg nu. Ja, stop, det er rigtig fint, tak. Okay, jeg kan lige så godt sige, Sten er som en åben bog. Luk øjnene en gang her, jeg vil ikke have, at du ser, hvad jeg skriver det, nu. Det. Så luk øjnene et øjeblik. Sten, du er som en åben bog. Jamen, jeg kan ikke skjule noget som helst. Men hvor er det vildt, at du kan sige det, Mikkel? Det forstår jeg simpelthen. Noget den duer her. Må jeg åbne øjnene? Jeg ved, at du må gerne åbne øjnene igen. Kan du højt og tydeligt sige, hvad er navnet på den her skolelærer? Det er Grete Dahl. Grete Dahl? Ja. Hvor er det vildt. Ej, det er jo for hvor er det sygt. Hvor er det helt vildt. Og det var faktisk sige helt seriøst, at vi har ikke snakket om det. Faktisk var det sådan, at da vi havde snakket om, hvad han måske skulle gætte, så var det sådan noget med, hvad var Stens bedste scoreplik? Og så måtte jeg ligesom erkende, at jeg har stort set ikke scoret nogen piger. Jeg har ikke nogen scoreplik. Så her til morgen... Det kan jeg også sige, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Ja. Det ved vi ikke også. Men det er bare, vi har ændret det ligesom. Altså, vi har lavet om til 5 minutter før og sagt, så sjovt er det måske ikke. Det var en lille pointe i forhold til, at vi lige har lavet det om her til morgen til, at det skulle være min yndlingslærer. Hvor er det vildt, du kan det. Det er jo helt vildt. Så skal vi prøve med Heidi også? Ja, lad os prøve med Heidi. Okay. Så den her gang, luk øjnene også. Se den her person klart og tydeligt for dig. Okay. Jeg kan gerne til at se, hvis du ligesom havde plakater af vedkommende den gang, du var barn, så prøv at forestille, at du kan se plakaterne nu. Okay. Så ligesom om den her person er i et, det er ligesom om at personen er ikke i almindeligt tøj, giver det mening?
Ja, yes, det er ligesom om det er et eller andet. Du kan se sådan... Giv farven rød nogen mening. Mm-hmm. Ja. Okay, bliv med at holde øjnene lukket. Sten, ved du, hvem vedkommende er? Nej, jeg ved ikke, hvem det er. Nej, det ved du ikke. Og har de bare mistet øjnene lukket her, kan jeg på nogen måde vide, hvem det er? Har du fortalt det til nogen? Nej. Har du fortalt til nogen her? Nej, godt. Så det er fair, korrekt? Jeg vil sige engang... Okay, du har... Stop. Klart tydeligt billede der. Bliv ved med at holde det billede nu. Så vi har noget rødt, vi har noget... Okay, så langt, så godt. Og jeg vil gå så langt for at sige, at vi kan være to steder, men jeg går ud fra, vi er her omkring. Ja. Forstår ikke, med øjnene lukket? Mm. Hvad er navnet på den her person? Michael Laudrup? Ej, hvor er det, vildt. Ej, hvor er det sindssygt. Hvor er det sindssygt. Det er jo helt vildt. Nej, det er jo simpelthen så sindssygt. Ja. Det er helt vildt. Jeg havde lidt håbet, at det havde stået stille langt. Det gjorde der så ikke. Det gjorde der så ikke. Hvor er det vildt. Det fatter jeg simpelthen ikke. Nej, det gør heller ikke. Nej, det er også første gang, det lykkes. hvad med kuverten her? Den har vi jo stadigvæk med. Ja, hvad er det, vi skal med den? Ved du hvad, jeg tænker, at det vi gør, det er, hvis du giver den til Heidi et øjeblik, så hun kan holde fast i den. Ja. Så vil jeg gerne have dig til, at se, om du baseret på din intuition kan finde frem til, hvad det er, jeg har tegnet, før jeg tog hjemmefra. Okay. Så jeg skal gætte, hvad det er, du har tegnet? Ja, lige præcis. Okay. Nu skifter rollerne, hvis du kan. Okay, ja. Yes. Så jeg vil gerne have dig til nu. Må jeg rejse mig op en gang? Mm. Ja. Okay, jeg vil lige komme en gang herhen til dig. Kan jeg låne dit venstre hånd? Ja. Perfekt. Tag den op her en gang. Ja. Kig på den her. Og bare når den rammer dit ansigt, luk øjnene en gang. Så luk øjnene der. Og mens du er lige her, så fremkalder det klart og tydeligt billede af, hvad du tror, der ligger her i konvolutten. Okay, på din intuition. Mm-hmm. Har du klart og tydeligt billede ind i hovedet, ja, hvad du tænker, det kan være? Mm-hmm. Godt, okay. Mens du stadigvæk er lige her, for en sidste gang, så du kan gøre det helt tydeligt skarpt foran dig, når jeg åbner øjnene, eller når du åbner øjnene igen, så vil jeg gerne have til at tegne det her, så alle folk kan se det. Mm-hmm. Okay? Okay. Så bare 1, 2, 3, åbne øjnene. Perfekt. Jeg vil gerne have til at tage en tus her. Okay. Og lige du gør noget, ja, det er et frit valg, korrekt? Ja. Jeg har ikke sagt til dig, hvad der ligger derinde, nej, og du aner det seriøst ikke, okay? Nej, ja. Godt, jeg vil gerne have til nu at give et bud på det. Okay? Ja. Så bare gå i gang nu. Okay, jeg går i gang. Må jeg se? Du må gerne se, det er okay. Og jeg håber, vi bare kan vinde. Jeg kan allerede nu sige, at det er ikke nødvendigvis, at vi bliver spot on, men for det kan være tusindvis af forskellige ting. Men hvis vi bare kan være i nærheden, så er jeg tilfreds. Men du har tegnet den her hjemmefra? Jeg har tegnet den her hjemmefra for et par timer siden efterhånden, da jeg stod op i morges. Og nu prøver Sten at give et bud på, hvad han tror. Okay, så når du er færdig her, så tager jeg tusen. Jeg vil gerne have dig til at vende om nu og vise til kamera og vise til os alle sammen, hvad det er, du har gjort. Jeg må gerne se os. Hvad er det, Sten? Det kan forestille være en nisse eller en julemand. Jeg tegner så dårligt. Det er det værste, du kan bede mig om, Mikkel. Okay, jeg kan allerede nu sige, vi er ikke spot on. Okay? Men ved du, det er okay stadig. Vi må holde fast i den kuvert. Jeg vil have dig til at tage det her, så du bytter med Sten en gang. Ja. Sten, åbne en gang. Jeg er ikke spot on, men ved du hvad, jeg vil se, hvor godt du gjorde det, fordi ja, det er egentlig... Ja. Jeg kan ikke tegne det. Jeg beklager, Mikkel. Det er simpelthen det er mig, der ikke... Jamen, jeg synes egentlig, det ikke er helt tosset, hvis du kan se. Okay, det er ret vildt. Ej, okay. Det er ret vildt. Ej, hvor er det vildt. Hold da op, hvor er det vildt. Shit. Tusind tak, fordi du kom, Mikkel. Og du har jo simpelthen... Jamen, du har taget fusen på os. Ja, det har du godt. Det kan vi lige så godt sige. Se Mikkel. Tusind tak, Mikkel. Se Mikkel i aften i De Største Øjeblikke på TV2 kl. 20, hvor det blandt andet kommer til at gå ud over, hvad jeg lige vil sige, Mikkel Beer og Pernille Blume. Ja, det gør det. Shit, jeg skal se med.